105. Det er knallert af dem. Det er den lille. Den vejer kun 20 tons. Så den har 20 tons at trække med. Og jeg kan godt fortælle jer, det er noget voldsomt juleviol, hvis I ser en størrelsesforhold. Nu er jeg jo ikke af de største, men jeg skal finde rimelig væk det at sige med den her. Og så er folk ved at indtage plads af det. Så må jeg have lidt luskart her, ikke nu væk, hun er i uge. Vi skal lige stramme kæge. Det er så Karen, der skal købe. Karen, hvad? Hun skal købe i hvert fald first track. Du skal slippe lidt med dig, så nu hjælper du. Med 20 tons og en vægtfordeling, som ligger rimelig højt under forreste aksel, og ikke så meget bare, hvor vi så ser på hvordan han kan øverst lige. Det er grøn lys og grøn flak og fuld gas og støt vores sponsor, og de støtter vores der dernede. Det var det hele, så er det næsten bare at købe. Og den kan trække de tomgang, Karen. Men det kan du ikke blive ved med, så du er nødt til at finde gasser, og så triner du den om. Med gas, Karen. Klamp i bund. Ja, se, så hjælper du. Ja, men det ser så fint ud. Den ser ud til, at der har let ved. Nå. Det var en fuld her. Jeg bliver nødt til, at de kan ikke trække længere ned, jo. Det var mere end en fuld. Lige præcis. Nu er snart smød, jeg får kontakt med jer. Med bakke. Satan på den gik. Du skal lidt længere tilbage, Fik. Nu er han i gang med at finde et gear, det du fremmer. Det er jo for til, at han får en det. Ja,
det er godt, ikke? Og vi skal have kæstrammet op. Det er ved så vidt nu, ikke? Så skal vi se, om det er lidt hulden i. Den har snart kørt en del år og lavet de her træk. Det er så i hånden det eneste lav. Og det er spidtet nu. Du skal have fundet firehjulstræk, ikke? Jeg tror kun, det kommer firehjulstræk. Nej, der er firehjulstræk. Det kan jo ordentligt være mand for lidt specielt. Og igen i år er han jo det. Rahos, da han starter op med sin Volvo. Hvor det er en 650, eller hvor det kun er 400. Men den kører i hvert fald helt ned til 4 omdrejninger i minut, og den kunne blive ved at trække. Så han har altid været lidt speciel, så har han en traktor en gang op, hvor det var bare cement det hele, men det var en Volvo i nogen. Jo, det var ikke. Så om ellers så tænker man, hvad bliver det næste fra ham? Og Guldbilen, den har jo holdt rundt. Men det kom for, det kommer til kniven med de her monster, han skal i mål nu her. Den næste hul er klar op. Det er så nok Søren Gad. Det er fandme ikke på basic. Så går det i stå. Men Søren. 560 til 9. Nej, det kan jeg sgu heller ikke.
560 til 9. Han har sådan noget ulo, det kan virkelig godt det, han har. Så han måske været lidt rigtig tungt i lungen. Det er 560. Først den hænger kun 505. Det ser ud til at være nogle større udfordringer at trække den. Fra græsmaskinestationen er den undervejs ned til denne her. En fuld her. I når selvfølgelig ikke ud til en udfordring. Så vi skal faktisk have gyldebier og sten bak af deres slæge, så skal han trække på af gyldebier og slæge. Nej, nu er der med det. Fuld, så gal. Fuld!